dag skal jeg lave en hårslejfe. Uden hår. Mit hår er ret spastisk, og det er flere etager, så det er ikke ret nemt at arbejde med. Så jeg ved ikke, om det hele går. Ja, til det skal du bruge hårlak. Lige meget, hvad for slags du bruger. Så skal du bruge en hårkam. Eller en hårbørste, du bestemmer selv. Og til sidst, ikke mindst, eller ikke helt sidst, men en hårnål. Og så nogle elastikker, og den har jeg siddende i håret, og jeg bruger 2, fordi at jeg har sådan tykt hår. Ja, lad os komme i gang. Ja, til at starte med skal du hurtigt ræde dit hår ud med en kam eller hårbørsten. Bare sådan hurtigt. Og mit hår er sådan ret stort, fordi det er tykt i forvejen, men nu er det blevet større, fordi at jeg har lavet den der sløjf en gang. Så bare lige hurtigt ræde ud. Godt. Bagefter skal du bruge en enhåndstik, eller bare den håndstik, du skal bruge. Jeg bruger den her. Mange de foretrækker en gennemsigtig lille håndstik, den kan man ikke skære til. Den her kan man heller ikke så godt se på mit hår, der bliver gemt sådan set bag. Jeg skal bruge 2. Så jeg starter med den ene. Jeg starter med at lave en høj hastighed. Så bestemmer jeg selvfølgelig selv, hvad jeg skal sætte ned. Her siden, her og her. Og lige frem, hvor langt frem jeg skal have den sætte ned. Jeg vil gerne have den sætte ned her. Så lidt længere frem måske. Her, måske. Ja, det ser fint ud. Jeg bruger en hårdstik, som jeg har her på hånden, til at lave den stramme høje hastighed. Mit hår er så fucking irriterende. Lige meget. Jeg gider ikke til at starte forfra med sådan en hastighed. Og mit hår er så tykt, så det er så svært at arbejde med. Sådan der. Jeg har lige en MacBook-side ved siden af mig. Det bliver sikkert perfekt her, selvfølgelig. Men bagefter, hvis man bruger 2 elastikker, så bliver det hurtigt rigtig igennem igen her. Så er jeg helt sikker på, at det er rigtigt. Sådan der. Bagefter skal jeg bruge en anden håndstik. Og nu skal jeg starte med at gøre sådan her. Bare lave en omgang. Bagefter lægger jeg mit hår foran her. Tager jeg hele stikken rundt. Og så laver jeg sådan en her. Og se, mit hår det er sådan her. Så derfor til sidst skal jeg have sat hånden i. Og efter hvordan det er, at sætte ned. Jeg vil sikkert midten. Kan jeg så bare trække ud, så langt jeg vil have det. Så det her lille hårtot her, den skal op bagved her. Se, den er ikke ret pæn lige nu, men det bliver jo senere. Tager jeg en håndværk, 2. Så skal jeg lige bruge en til. Sådan der. Så jeg får den sat fast.
Så nu har jeg kun sådan en lille en her. Så nu for at gøre lidt større, skal jeg sætte sløjfen. Så trækker jeg den ud. Og så skal jeg sætte fast hernede. Min hånd. Bare helt min hånd. Og så kan jeg lige trække de der små hår her. Med ned. Og sætter det fast. Sådan. Samme gør på den anden side. Der kan jeg så til gengæld de små hår. Den her side. Sådan der. Og sådan der. Og så skal jeg selvfølgelig trække det over her. Så går man på den der. Træk døren. Bagpå. Og den her, den har jeg været på gange før. Så lader jeg trække på computeren. Fedt. Nu. Sådan der. Så er der først en mere sådan der. Du skal så bruge ret mange. Okay. Her, så kan man lige gøre sådan her. Træk. Ja. Det der er perfekt. Træk den her rundt. Okay. Så vi trækker over. Og så er der noget med hånden om bagved, som holder resten af den der tag der. Så skal jeg lige se. Den her skal lige sættes i selvfølgelig. I en anden hånd. Fordi den dør ikke selv godt i. Jeg har sådan en ret dårlig hånd. Og det er sådan. Jeg gør det jo selvfølgelig til. Det skal jeg bare lige lave lidt pænere. Men jeg laver det til den her video selvfølgelig til folk på TikTok, som har svært ved at sætte op. Og så er det bare tage de små totter hår og sætte rundt i den nåle der. Hårnåle. Så. Og til sidst, altså bare ret, stadigvæk bare rette til. Og så kan du selvfølgelig ret de her buler til med hårnåle og så videre. Så skruen holder. Godt, holder ikke. Sørg for, at det sidder fast. Altså, man skal passe på, hvor man holder den bruger. For man kan faktisk godt komme til at få det for dårligt af. Så man skal huske at vaske sit hår rigtig godt. Og husk, når man har haft hårlak i, må man ikke glatte det dagen efter, medmindre man har fået vasket ud. Eller, undskyld, hvad brøvler jeg? Hvordan jeg røvler. Når du har haft hårlak i, skal du vente en dag, når du har vasket ud, med at glatte dit hår. Hvis du gerne vil glatte det, eller grølle det, eller sådan ting. Og det er virkelig vigtigt, du nogle gange lader dit hår sidde, som dem er. En weekend eller andet. Det vil være ret godt for dit hår. Ja, det var vel bare det. Og den er sådan ret nem at lave, og det tager ikke andet. Altså fordi jeg skal sidde og forklare, og så videre, så videre, så videre. Så har det taget mig ellers rigtig 5 minutter, og ikke rigtig andet. Det tager mig ikke andet end det. Så nu, ja, det var så det. Tak fordi I gad at se med. Og håber virkelig, at I vil følge mig. Og ja, okay, ellers rigtig godt sætte godt op den. I må godt skrive ned i kommentaren, hvad I synes om den. Og jeg synes, den er mest til folk med tykt hår, for jeg har rigtig, rigtig tykt hår. Nå, men det var jeg ellers ikke rigtig andet. Vi ses i min næste video.